Hej, jeg hedder Helle Jannicke, og jeg underviser i sang under musikundervisning.dk. Jeg underviser både børn og voksne og pensionister. Til daglig så arbejder jeg som folkeskolelærer og underviser både indskoling og udskolingsbørn i matematik, og så underviser jeg indskolingsbørn i musik og i kor. Jeg nyder både det at skulle arbejde rent teoretisk med sang, men også at arbejde med selve udtrykket. Så rent teoretisk, der kunne det være, at vi tænker på støtten. Det vil sige, at de nederste ribben består af brusk. Det er vigtigt, når vi trækker vejret, at vi selvfølgelig fylder lungerne med luft og synger på en udånding. Det er også vigtigt, at man har hovedet i ro og tilsvarende åbner munden, ligesom om man har en varm kartoffel inde i munden. Og så har man tydelig tekst, så man kan formidle, hvad det er, den her tekst den handler om. Vi prøver det lige af. Jeg har en rocket. En rokketand med, det vil sige den, der hedder rokketand. Den lyder sådan her. På 1, 2, 3, den siger, jeg har en rokketand, og du kan tro, den rokker. Min far vil hive i min tand, men jeg ser af for pokker. Og nu skal vi op på den høje tone, så det er vigtigt, at vi åbner munden, og vi bruger støtten. Måske trækker maven lidt ind. Den siger, det er min egen rokketand. Min rokketand igen. Det er min egen rokketand. Min rokketand. Og det, som der måske var nogen, der kunne høre, det var til sidst, der sagde jeg, og det er det, der kaldes for vibrato, hvor vi arbejder rent teoretisk med at bevæge os inden for to toner. Og så er det, vi arbejder med lydmæssigt, det vil sige volumen. Er det kraftigt, eller er det svagt? Og så tynder vi ud til sidst. Jeg vil anbefale, at når du starter med at gå til sang, her at du både har, kan man sige, du arbejder med, du kan vælge 20 minutter, eller 30 minutter, eller 60 minutter. Men det er en god idé at arbejde sig hen imod at sige, at i starten, der er man der 60 minutter. Fordi det, at vi skal bygge undervisningen op som en val, det gør, at den allerførste del, det handler om tilliden mellem lærer og elev. Derefter så kommer alt det teoretiske, og til sidst så kommer opsamlingen. Og 60 minutter går ekstremt hurtigt. Jeg håber selvfølgelig, at du vil nyde det, og du er velkommen til at kontakte mig, hvis du ønsker en uforpligtende samtale omkring, hvad jeg kan tilbyde dig som underviser. Det skal lige nævnes her til sidst, at du er velkommen til selv at medbringe den sang, eller de sange eller numre, som du ønsker, at vi skal fordybe os i. Du kan også sige til mig, Helle, hvad skal jeg synge? Jeg vil med glæde ønske at skulle hjælpe lige præcis dig.